Seid ihr bereit? Ihn hin. Und wenn der Mann ist aus, könnt ihr vorhin ihn hin. Hey! Oh ja! Yeah. Könnt ihr vorhin ihn hin. Von wem der Mann ist aus, könnt ihr vorhin ihn hin. Ja, du Mann ist aus, könnt ihr vorhin ihn hin. Wenn du mein Gebläde, lille Misse kennt. Hey! Oh ja! Yeah. Den lille Misse kennt. Wenn du mein Gebläde, den lille Misse kennt. Sag, Bule, ihn hin, von Mann an sich quill. Med mægtigt spil. Hey! Oh ja! Yeah. Og med et mægtigt spil, så hendes fisse revnede med et mægtigt spil. Så pludselig er månen, at skoene er udstået der. Hvad fanden skal du ligge der og pule med en mær? Hey! Oh ja! Yeah. Og pule med en mær. Hvad fanden skal du ligge der og pule med en mær? Den unge personen ud af vinduesprang, så måde bækkerne og sig i vindueskammen hang. Hey! Oh ja! Yeah. I vindueskammen hang. Så både pikker og så i vindueskarmen hang. Warte. Mein Tochter sagt gerade, ich bin zu laut. Seid ihr einig? Also wollt ihr mehr? Person drunter sin Gremestrand, der mødte tre kællinger, der roede i land. Hey! Oh ja! Yeah. Tre der roede i land. Der mødte han tre kællinger, der roede i land. Den ene udstod anker, den anden udstod mast. Den tredje satte fisk for en pilenrød kvast. Hey! Oh ja! Yeah. En pilenrød mast. Den tredje satte fisk for en pilenrød mast.